Hej og velkommen til en af mine videoer. Og i dag jeg vil spille Micro Golf Master. Lige nu der er det en af mine egne. En af de ligaer, hvor man går ind i, hvor man selv spiller. Hvor man egentlig bare hele tiden kan spille. Ja, man kan få et hul i munden heri, men det er bare lidt svært. Der er mange der gør. No. Pik. Nej. Hov, så er det. Ups. Woohoo! Kræfter mig nej. Ja. Det er egentlig meget fedt spil. Jeg har både fået dem i App Store og Google Play. Fuck. Ja. Stop. Break. Håber jeg kan nå at blive færdig. Alle mine videoer bliver kun 5 minutter lange. Ups. Se her. Men ja. Hvis jeg lægger mærke til, jeg har lavet flere videoer. Det er ikke den første. Jeg har lavet en mere, men der er ikke så god. Men den er... håber jeg på det. Bliver. Jeg har ikke set den endnu. Jeg vil kun være lavet den. Jeg har ikke set den direkte. Men jeg er nok spiller det i forvejen. I ved nok godt, hvordan man altså, hvad jeg skal gøre, at jeg gør noget forkert garanteret. Jeg er da helt vildt god til det. Nu er jeg bare ikke helt vildt god til det. Det kan I godt se. Hvis man ikke kan, så er man lidt blind. Du vil sige det, men det er man altså. Kan du se? Jeg mener. Kom man der. Yeah, jeg klarer den. Game passed. Yeah. Men det tror jeg var det. Så ses. Håber den bliver rigtig god for jer.